godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Altså, jeg ved ikke lige, hvordan det lykkedes os. Jeg er 56 lige nu. Jeg kan ikke finde ud af det. Andre dage, så er vi 4-6 minutter for sent på. Altså, jeg forstår det ikke. Kirsten er kommet i bur. Vi mangler at tænde for radioen. Jeg skal lige have mine nøgler med. Jeg skal lige tage og sætte døråbningen. Men prøv lige at bemærke det her. Der er bare rum i barnet. Det er gået derovre. Så der er bare ro. Og grunden til det tror jeg, det er fordi, at jeg har sagt til hende, at der behøves kun at lukkes en af dem dernede. Af de der hængsler der hos Kirsten. Det tror jeg, hun er begejstret for. Det går lige mit, og så bliver jeg... Jeg kan bare sige det til hende ude i bilen. Født ond, opvokset ond, lækker ond. Vi skal til Hobro. Vi skal ned og aflevere barnet. Og jeg skal låse døren her. Vi ses i Hobro. Skal vi sige det? Så får jeg lige... Ordnet resten af den, han skal med ud i bilen. Det er sådan nogle muleposer, jeg har til at ligge derude, og har fire af. Han var den eneste, der kunne få mig. Han var den eneste, der kunne få mig. Det er svært at gøre alle sammen med en hånd. Det er nok heller parkere. Ja, det tror jeg godt. Ham der, han så var helt skræmt, når han gik på sådan her. What the fuck? Hvad sker der med? Gør de mig ned? Hvad sker der? Jeg tror virkelig, han tænkte. Oh no. Jeg kan mærke, Brian han er kommet på vejen. Oh no. Det er en livsstil, jeg siger det. Men så er det bare træls, hvis den ikke lever ligesom Brian, vel? Så er det ikke livsstil længere. Nej, så laver han kraftigt med Brian. Nå, så laver han til en Brian. Okay. Jamen Det er dejligt med ånden inde i hovedet. Hey, you dude. Gør en god dag. Hey, lige måde. Hvad skal der? Skal jeg tage? Er du sikker? Ja. Okay, cool. Hey. I ses, du er med. Wow. God dag til dig. Jeg finder okay. Hej så på dig så. Hej. Ej, det gad jeg godt have haft. Lige nu. Gad jeg godt have haft den der, jeg snakkede om. 3D-print, det gad jeg godt. I plastik. For så kunne jeg sætte jer deroppe foran, så kunne vi lige lege lidt. Lige præcis, det er det, jeg siger. Lige at lege lidt. Det er bare fedt. Det er i dag torsdag. Og jeg har fået aflysninger på min 925-dreng. Han skal så igen ikke med i en længere periode eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad der går ud på derude. Hvorfor er jeg forpustet? Jeg er ikke løvende efter barnet. Jeg har ikke... Er det virkelig så hårdt at være tyk og komme ind og ud af køretøjet? Åbenbart. Hold da, dags med dig. Stue og skrummel. Der kommer fodtogen den anden vej. Det er fra Ålderen og ned hjem. Højst sandsynligt Københavnstrup. Yes, jeg kører hjem, finder bussen, og så er vi på farten. Det er... Gud ja, der var lige i forhold til her den anden dag, der fik jeg et skrivelse. Og i den skrivelse, der stod der, at jeg har fået lønforhøjelse. Og så spurgte jeg, hvorfor? Og har jeg gjort mig fortjent til det? Kontordamen svarer. Det er så svaret i dag, vi får. Ja, det har du. Og så prik. Fordi... Der er været lønforhandlinger, og I har stenet 1.000 kroner. Nå, det vil så ikke helt at gøre sig fortjent til, synes jeg ikke. Men jeg kan godt lide hendes respons alligevel. Ja, det har du, ligesom alle de andre. Ja, det kunne jeg godt lide. Men hun kunne godt have kommet med et mere fikst svar. Ja, Brian, men du kan ikke få flere i den her måned, eller i den her år, eller den her et eller andet. Du har gjort dig fortjent til det, fordi du er en god dreng. Okay, godt. For eksempel, det kunne hun godt have sagt. Men det gjorde hun ikke. Det er det der med, man kan altid sidde ved bagklog, ikke? Det er altid noget af det nemmeste. It's forfølgende børlig-mørlig, men det er noget af det nemmeste. Jeg kører 43. Det er en cykel, mand! Det er en cykel! Er der kommet Peter? Så er det. Det var Peter. Jeg har snakket om bussen før. Jeg snakker lige lidt om bussen igen. Jeg tager hjem og finder. Der er nok noget sne, jeg skal fjernes eller sådan noget. Og et tredje gear, vi skal skifte op til fjerde. Så kører vi. Så er vi over i bussen, og jeg er ude at køre. Jeg havde lige lidt travlt med at få iset, tror jeg det hedder. Det tror jeg det hedder i hvert fald. Men pointen er bare, at der var sne og frost og is og alt muligt på min busrute. Og lige i øjeblikket, der ligger vi på -2 grader. Jeg tror, jeg fandt 3,5 over i privatvognen. Giv ham lang lys, når du kommer derud, mand. Sådan en idiot, han skal ikke ligge med lang lys stadigvæk, mand. Sådan en kejl, mand. Så giv ham da lang lys for helvede, har jeg sagt til dig, mand.
Og jeg er på vej ud efter det første skolebarn, og jeg plejer at være derude nu. Og jeg plejer faktisk at være den anden retning på vej op ad deres indkørsel herude. Men folk, de kører altså ikke særlig stærkt her til morgen. Ej, vi ligger på 80 lige i øjeblikket. 70. Og der var en snedplov, så gik folk i panik. Der kom en snedplov, bremse, panik. Og jeg skulle bare lige koncentrere mig, fordi der var glat før. Så det er ikke bare lige noget, man sidder og fisse efter, som bare lige fisse huslejen, og det er rigtigt. Come on, velkommen til, det er bare så dejligt, vi er tjern, det er. Vi bremser, vi har en bil bag ved os. Jeg har indikeret, at jeg gerne vil dreje. Nu skal vi se, når vi det før den der yes, det gør vi. Den der kommer ikke så stærkt igen. Sådan der. Og der tror jeg, det er rigtig rart i sådan noget koldt vejr som det her, hvor der er svært at stoppe i forvejen. Der tror jeg, det er rigtig rart. Det er børns far, der ringer. Yes, Brian her. Godmorgen. Jeg er på vej ned ad grusvejen nu. Jeg har bare haft nogle, ikke startsproblemer, men nogle frost-sne-is-problemer, som jeg ikke havde forudset. Så jeg er på vej ned ad. Kommer nu. Okay. Det var bare skolebarn. Cool. Så vi ses efter skolebørnene, og så ser vi lige, om der kommer noget andet end det, der plejer at komme, eller om der kommer noget unaturligt, overnaturligt, unaturligt. Noget, der kommer noget andet. Altså, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det går rigtig godt, når der faktisk ikke andre, der har kørt der. Til at ligesom trykke sneen flad til is eller glat eller et eller andet. Sådan noget frisk sne, det er faktisk mega godt at køre i, synes jeg personligt. Der er skolebørnene, shut up, SHFG, og jeg kører mændene på EUQSWD. Ej, hvor pinligt, jeg kunne ikke engang huske rammen. That is very embarrassing, I could not remember the ramse. Ramsen mit det gramsen. Er det bub is? Nej, men der er sne. Bub is. Sne. Nej, okay. Jeg har sat skolebørnene af, og jeg er på vej ud for at tanke. Jeg har trykket en ny tur derovre. Der er sket ingenting. Jeg har haft skovblinkeren forbi. Jeg ved ikke, om vi skal kalde ham det. Jeg kunne godt forestille mig, at han hedder Paul. Han kan godt ligne Paul. Jeg ved ikke, om han hedder Paul, men han kan godt ligne. Det var det, jeg siger. Der startede op på noget, og så ikke få det færdiggjort. Det er ligesom om, jeg rykker hul på et nyt emne, og rykker hul på et nyt emne. Måske skulle jeg tage og lave nogle notater fra dagen før. Når jeg sådan sidder og laver de her videoer, og så sidder og tænker, mine egne tanker og min hjerne, den bare kører derud af, går over i næste spor, går over i næste spor. Og lige pludselig har vi et helt 76. sted, end der, hvor vi egentlig startede. Og der er bare, jeg tænker, om det kunne være smart at tage nogle notater, når jeg sidder derhjemme og redigerer, at der var noget, jeg ikke fik færdiggjort der. Så prøv at tage det op. Fordi i går for eksempel, der var det billygter. Jeg har de der LED ude foran, og de giver et sindssygt godt lys. Jeg glemte at fortælle jer, hvad folk egentlig forveksler mig med. Det kom jeg i tanke om nu. Lige nu her kom jeg i tanke om, det var det, jeg manglede at færdiggøre i går. En ud af mange. Jeg tror, folk forveksler mig med nogle af de der små el-scootere. Og tænker, så er der masser af tid, så kan jeg sagtens overhale. Men jeg har altså også to almindelige pærer, der lyser ude i siden af den, for at vise bredden på køretøjet. Jeg forstår ikke helt. Så når jeg kommer kun med dem tændt, så har folk en tendens til at tænke, Det kan jeg godt lige nå det der. Men det kan de ikke, for der kommer jeg. Og næste gang det sker, så skal jeg prøve at se, om jeg kan huske at give lang lys. Der var den morgen, hvor jeg skulle køre min datter ned til Hobro, og der kommer en, jeg tror det er ved den Audi. Og han kørte ikke særlig stærkt, men det gjorde de andre heller ikke. Og han overhalede i nærmest slow motion. Jeg ender nærmest med at køre af vejen og i grøften. Køre helt i panik og bare dreje 180 grader den vej. Med sådan en, jeg kører lige ud, før jeg rammer de gule pæle. Så må han have plads nok. Jeg ved ikke lige, hvad der foregik ind i hans hoved, men han sad bare og tullede derudad. Lige der gad jeg godt have tænkt mig om og sagt, lang lys på, Brian. Lang lys på, så idioten kan se, hvad det er, der foregår. Fordi det var ligesom om, den sad jeg bare og tænkte, nej, det er kun en el-scooter. Det virkede i hvert fald så. Den el-scooter, den kom egentlig ret hurtigt. Ikke noget med at bremse eller noget som helst. Nej, det var bare, den flytter sig jo nok. Jeg skulle bare smadre ham med lang... der kan jeg godt have haft sådan noget LED 1000 lum, eller 170.000, mega mange milliarder million lum på taget. Sådan så når han kiggede på mig, så blev det sådan nærmest bare en sol. Hej med dig, her er jeg. Og du kan da ikke se mig, hvad er din bedre? Og du bare sådan en... på. Der var lige censurering på, ja. Fordi der var nogle grimme ord, der lå på tungen, og dem valgte jeg ikke at bruge. Jeg var over tanken, og det vil jeg så gøre. Og så ses vi på et eller andet tidspunkt i løbet af dagen. Det glæder vi os allerede til. Jeg vil stadigvæk ønske, at jeg havde det der fra i morges. 3D-print, jeg kunne sætte her. 3D-print, jeg kunne montere bilen. Så jeg kunne for eksempel, når jeg valgte at sige, ej, vi skal lege, skal vi. Så kunne I følge med, i stedet for at I kunne sidde der og sige, nå, vi ved ikke, hvad Brian laver, det der ser ret forvirrende ud. Wow. Jeg har ikke redigeret det nu, så jeg ved ikke engang selv, hvordan det ser ud. Men det fra i morges kunne være fedt, jeg bare lige kunne sætte jer der, pege næsen ud af bilen, og så, eller også pege næsen ind i bilen, så I kunne se min datters reaktion for den sags skyld. Det synes jeg også kunne være fedt. Så sad der og ved at lave små grønne grisebasser. Hendes bus, hendes tog er ikke kommet. Så jeg ved altså ikke, om barnet
jamen det er hjemme, når jeg kommer hjem nu. Jeg bad hende om at vente til her lidt i 8, fordi der stod, at toget kommer snart, og det blev hun ved med at sige. Nogle saftsusen stod og ventede længe, og synes det var længe nok, og det tog der, det var bare træls, det var slemt og sådan noget. Lidt sne på sporet, det sætter strømmen ud hos DSB, og når strømmen bliver sat ud, så kan de ingenting der. Jeg ved faktisk ikke, om hun har ringet eller skrevet og sagt, jeg tager hjem, far. Far, strømmen gik. Hjælp, jeg tager med hjem til Miley. Nå, okay. Så der heller, så skal jeg selv finde på aftensmad i aften. What? Hvor? Ikke noget med at fortælle mig om. Tog, det kom far. Jeg kunne lige tage til Aalborg alligevel, så det var så fint. Nu tager hun ud af det blå hjem til Miley. Hvad er det? Hvorfor gør hun det? Hvorfor har jeg ikke fået noget at vide om det? Kan I se, at jeg engang jeg synes, det er et lortet barn, jeg har mig? Man kan godt blive lidt galt på de der børn engang. Man skal kun have til husbehov. Vi ses senere. Jeg skal høre noget musik. El musica, maestro musik, tak. Ja tak. Så gerne champ, eller chumbus, eller mainframe, eller... Jeg ved det ikke. Fik jeg snakket færdig, eller blev jeg irriteret over min datters besked? Se det, jeg kan bare... Men pointen med min egen bil, det var, at den blev taget for el-scooter-belysning. Og derfor så tænkte de, så kan jeg sagtens klare den, sagtens nå det. Så bliver jeg ikke regnet for noget. Så kan du bare køre med almindelig kørelys på ind. Ja, det kan jeg godt, men det er ikke lyst til. Lad være med blandt dem i min kørsel. Jeg blander mig heller ikke i din. Jeg skælder kun ud over, hvis du kører ligesom de andre. Så skælder jeg ud over det. Men jeg skælder ikke ud på dig. Jeg kommer ikke og ringer på din dør og siger blablabla. Det kunne jeg godt gøre, men det gør jeg ikke. You lige take a chill pill, and we smell it later, alligator. Denne video er sponsoreret til dig i samarbejde med Sne, der tager tilbage til himlen. Hey, beautiful people! Så fik vi vejgrøn. Beautiful people, all day long, sing a song, it won't be long. Ej, den vil være lang, for det er hele dagen lang. Sing a ævle fyr, jamen det er også fuldstændig rigtigt. Jeg er på vej op for at hente mit skolebarn klokken 12. Der kommer snibloven, så er sus med snibloven. Hey, hvad så sniblo? Har du det godt, sniblo? Det er godt, sniblo. En barn i dag, spændt på at se, om den er der. Fordi jeg synes kun, hun snakkede om, hun ikke skulle med onsdag. Og så ellers så har jeg siddet derhjemme og fået redigeret lidt og fået lært endnu en reklame. Jeg er stolt af mine reklamer. Jeg synes faktisk, den her idé er det fede. Hvis I ikke kan se det humorske, det humoristiske, hvis I ikke kan se det sjove, hvis I ikke kan grine af, så er I mærkeligt. Så har jeg sagt til jer før, så hører I ikke til på den her kanal. Man skal kunne se det sjove i det. Min sidste reklame, hvad var det? Kan I huske den? Denne video er sponsoreret af Sne. Sne er jo ikke noget, vi mennesker laver. Det er jo skyer, det laver. Kan I ikke se det sjove i det? Ej, træls. Jeg går også med nogle andre små reklameidéer, som jeg synes også kunne være sjove. For igen, det er mod natur, der lægger dem til, eller tildeler os dem, eller hvad det nu hedder. Men det, jeg godt kan lide ved det, det er, at det skal laves i slow motion. Så der er noget fedt over det. Jeg kan jo godt lide slow motion, hvis I ikke har bemærket det. Det har I måske ikke, fordi det er ikke så tit, jeg viser det frem. Men jeg mener, jeg har snakket om det, og hvis ikke, så skal jeg nok lave nogle flere eksempler på det. Det er 100! Jeg bruger mig ikke om, at vi skal køre så meget ind på den hvide stribe. Det bruger sig overhovedet. Der var, tak. Der var, yes, det er vejen. Det er kanten. That's the kant of the vej. Det sneede helt vildt, mand, dengang, da jeg kom hjem og skulle lukke Kirsten ud. Helt vildt. Jeg var sådan lidt. Hvis det der, det bliver ved til klokken 12, når jeg skal hente børn, så kan jeg ikke hente nogen børn her, klokken 12. Det er crazy. Men der er åbenbart saltet så meget, at vi godt kan komme frem og tilbage og sådan noget. Og så tror jeg, der er solgt et hus mere på min vej, fordi det er kun nummer 29, der står tilbage hos John Fransen skiltet ned på hovedet. De er lige ved det at pille lidt mere af, men nu står der kun 29 tilbage. ja. De har nok sat prisen lidt for højt eller et eller andet i den stil, jeg ved det ikke. Eller også så har de simpelthen bare... Men jeg har det sådan lidt, hvis de har et højt salær, så holder jeg prisen høj. Hvis du kan komme med et lavt salær, så kan jeg godt finde ud af at sætte prisen ned, men altså... Jeg har sådan lidt, hvis min far han siger, at den går til 1,1, så er det bare et spørgsmål, om man finder rigtige køber, så er der 1,1. Og så må det jo være godt nok i forhold til den indtægt eller indtjening, de gerne vil have, og i forhold til, hvad hedder det? Den indtjening, de gerne vil have, og den fortjeneste, jeg gerne vil have ud af det. Altså, jeg har ikke boet i hus før, og jeg har ikke haft så stor mulighed for at have så mange penge imellem hænderne før. På én gang, så det er sådan lidt det, jeg håber på. Du kommer stærkt, og du er big dick. Han er big dick. Det tror jeg faktisk, han har.
Jeg kan mærke, at min ikke overhovedet ikke står fast. Eller det kan godt, men den skal i at sprudere med arbejde for at komme op ad bakken. Hvad var det, jeg ville sige? Det var nok ikke vigtigt. Det var det der med hussalg, men de holdt op på vejen deroppe og ved at pille det der store skilt. Eller pille ved det skilt, som fører ind til vores vej. Og der var de ved at pille de sidste... Der har været nummer 1, tror jeg har været, og så var det nummer... Nej, ikke nummer 1. Nummer 17, nummer 19, nummer 15 eller sådan et eller andet den, på den side der, ikke også? Og så nummer 29 og nummer 33. Det er dem, der har været til salg i mit kvarter. Fra mit kvarter til dit kvarter! Yeah. Vi ses, når skolebarnen er afleveret. Så må vi se, om Überfyrsten han har lagt noget ind til mig. Eller hvad han nu må have lav i. Om der overhovedet har lagt noget ind til mig. Eller om jeg bare skal... om han har styr på hele skidtmassen. Og så skal jeg sådan set bare... koncentrere mig om min lille lokale tur bagefter. Fordi der er jo samtidig, han godt kan finde på at lægge noget ind, og andre gange kan han ikke finde på at lægge noget ind. Så det finder vi ud af senere. Fedt, mig! Jeg har kørt mit 12-barn, og har trykket ny tur, og trykket ny tur igen for at være sikker på, at der ikke var noget efterfølgende. Det så viser, at der ikke er noget efterfølgende. Så nu kører jeg hjem af, og så regner jeg med, at min 14-tur er det næste, jeg skal ses med. Eller ud at tjøre. Med mindre NT lægger noget ind, eller min Überfyrst lægger noget ind. Men han har ikke lagt en... Altså, det plejer at komme rimelig hurtigt, den der, hvis jeg skal køre hende der på jul over i Sultrup. Så jeg går ud fra, at han har styr på skidtet, ikke skidt på styret. Så jeg kan bare tage det chilleren her, så bare tjøre hjemme her, og så lige køre nogle snedynger herinde midt på vejen her. Det er så hyggeligt. Hvis der ikke er nogen, der fjerner, der er ikke nogen, der tager overhale, fordi der er sne på vejbanen, så kører det, så tager jeg, kører jeg, så kan jeg ikke. Altså prøv her. Lige der, hvor du stille og roligt trækker over, ikke? Også bare sørg for, at det er et sæt hjul af gangen, så holder du stadigvæk balancen, altså for delen. Det er ikke fordi en bil bare, sne, om på ryggen. Det gør den jo ikke. Det gør den jo ikke. Tag dig sammen, man. Så jeg kører hjem af, og så får jeg redigeret, og så tror jeg simpelthen lige, at jeg er klar til at køre op og hente den lille lokaltur klokken 14. Det er torsdag i dag, ikke? Jo, ja. Det er torsdag i dag. Jo, den er god nok. Da jeg skulle lige se, om min hjerne kunne med mig, finde et eller andet i arkivet om, at den ikke skulle hentes. Men det synes jeg ikke, den skulle. Eller jeg kunne eller kan. Det kan jeg ikke. Nej. Og det er snart fødselsdagen til den, der blev hentet derovre, så den er meget, meget glad. Jeg tror nok, det var fødselsdagen næste uge. Fredag næste uge, ja. Om 11 dage sidst, vi snakkede sammen. Eller 10 dage sidst, vi snakkede sammen. Åh, der er så meget sne lige der. Jeg er lige nødt til at køre i det. Hvor er det henne? Der. Det nåede jeg slet ikke, fordi jeg havde bare så travlt her. Det skal jeg lige lade være med, der er en mand der. Det der, det ligner en NT-vogn, det var det også. Det var så Turndrup, og han hilste. Jeg vil lige sige, han hilste altså. Han var en flink fyr. Han var flink fra Turndrup. Taxavogn. Det er slet ikke en taxavogn, fordi han havde ikke noget taxaskilt på taget. Men hans køretøj var sådan set bare en Mercedes med gule striber på. Det var Erik, eller? Og der bare lammer. Det er Erik, der var der. Det var Erik, den gamle Erik. Nå, han var nok over at besøge kuren. Ja, man, what's up med hans kuren? Det er ikke så møg. Kan vide, hun stadigvæk er i live? Åh, ja. Hun var altså noget så nuttet. Hun var den dejligste, gammelste kone. Det synes jeg. Yes, nummer 29, det er alt, hvad der er tilbage på husskiltet. Altså salgsskiltet. Og vi ved med, at Kirsten ligger og kan slare for at tænke, hvad fisen kommer du hjem for nu, mand? Jeg har ikke engang stået op, du. Nej, det kan godt være, du ikke stået op, du. Men jeg skal... Det er rupsrauber. Eine rupsrauber in der Ergewesen. Der er så noget, jeg kan blive irriteret over, det er, at man ikke kan få trykket turen ud før tid. Nej, det var ikke en rupsrauber, det var bare en lille fløjmaskine. Det var en rupsrauber, den er deroppe, mand. Ja, det er lige deroppe, du. Der. Plet. Den er sikkert ikke særlig stor. Det ville jeg kunne have gjort med Canon, så bare zoomet helt vildt på min 270 linstone, og det der skal jeg bare vise dig noget over. Wow, ikke tabe ned i sneen. Helikopteren er fløjet. Jeg har været inde og redigere, og jeg er nu på vej over til min klokken 14-tur, også aka kendt som lokalturen. I ryger lige heroppe i den her. Solen skinner altså fantastisk i dag. Imponerende alle de skyer og alle det sne, man har set, ikke? Og så... Hold op, ham der sneploven, han har været her igen nu. Ah, så er en fin sneplov. Ja, hvis der er en fin sneplov, gewesen, machen in der højtløkken, gewesen. Der er vist ikke så meget andet at sige, end jeg kører over hen og hen over klokken 14, og så vil jeg høre noget musik in the meantime. In the meantime. Hvis det er okay med jer. Fordi musik, det sætter bare lige humøren, ikke også? Det gør det altså bare. Vi ses efter den her tur, så det kan være, at vi får en tur til Haderslev. Det kan også godt være, at vi får ingenting her imellem. Lokaltur og 15.
Altså skolebørnene. Det kan også være, at vi får ingenting. Så har vi lige en tur ad gangen. En tur ad gangen. Åh, det er da en god bil, det der. Det er sgu nok lige en god bil, det der. Det var en god bil. Egne kleine gælpe kar. Jeg var over efter min skolebørn der klokken 15, fordi der ikke kom noget imellem her og der. De to ture, der lige har været. Den tur, der har været, og den tur, der kommer. Den tur, der er på vej. Den er i hvert fald trykket ind på min telefon, så jeg har jo ligesom... Så tror jeg ikke, NT kan nå at lave det om. Det tror jeg ikke, de kan. Jeg har aldrig nogensinde oplevet, at de har gjort det med noget op mod en fast tur. Så har jeg da nemlig en kollega i Mosten, det kan jeg godt sige dig. Der er en kollega i min mos, i min mos, i min mos. Der er en kollega i min mos, i min mos, i min mos. Der er kollega i min... Hvor skal den hen? Den skal over til Arten. Den skal næsten nok over til Arten. Det er den, der sidder og piller mig i brystvorten. Meget perverst, men nej, det er det faktisk ikke. Det er bare en lynlås, der lige sidder og prikker lidt i mig i boobies. In the boobies, in the boobies, in the boobies, in the boobies. Jeg antager, at personen har travlt, fordi det går pænt stærkt om bagved. Den lå lige bag ved mig. Swoosh, sådan der. Swoosh, siger det bare sådan der. Jeg ved ikke, om I kan se den om, men den er der. Tjenernes er stole dance. Det vidste jeg faktisk slet ikke, at jeg kunne lave dobbelt takt. Fy! Brian, du er mærkelig. Ja, som i ja. Hvordan kommer jeg til siden her? Det er fortog der. Sådan der. Jeg går ud fra, den her travl, for den skulle på arbejde. Så lavede vi lige sådan en opbremsning. Jeg ved så ikke, om det var Rasmus eller hvem det var. Men nu kan den i hvert fald komme videre. Og det er bro og dale. Fordi jeg vil selv få stress, hvis jeg sad i sådan en situation, og jeg vidste, jeg var bagefter. Og derfor så gav vi en lille saft. Ja, så den skal ud mod Storskolen, ud mod Skørping. Hvad den skal han hente derude? Det forstår jeg ikke. Men så travl har jeg altså ikke med at komme derud til Skørping. Det har jeg simpelthen. Jeg kører den her vej, så tager vi den ude i skoven. Så tager vi lige en lille omvej. Jeg skulle yes. Så jeg er på vej ud efter dem, og så er det sådan set ved at være det. Vi ses, når jeg har smidt skolebørnene. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, B, Q, A, S, T, U, V, X, Y, Z, E, Ø, O. 28 skal der stå på min fars underbukser. Planer godt nok at være stor tog, men ja. Under hylden kan vel også bruges til noget. Efter mark, man. Jeg har lige sat det sidste skolebarn af, og er nu på vej hjem over. Tydeligvis træt. Det er bare typisk mig at være træt på sådan en træt dag, der var træt på. Jeg har ingen idé om, hvornår min datter kommer hjem. Jeg har skrevet til hende. Det er godt. Se, hun er ævlet fyr af, Brian. Du gør det bare for at få noget action. Der skal action på sættet. Vi kan ikke køre der, alt for lidt vejgrebet. Jeg er på vej hjem. Min datter bliver i ålderen. Og kommer ikke hjem til spise. Så jeg står alene med foder. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har lyst til i dag. Jeg tænker ikke noget voldsomt. Så jeg kom frem til, at jeg måske bare tager en gang yoghurt med mysli. Og så har jeg lidt mere tid til mig selv. I stedet for at skal stå og fokusere på at lave mad. Så kan jeg bare nøjes med at lige at... Og så maven med, så spiller det. Altså, det er ikke det, der tager alvorligt lang tid. Og så hjem og redigere. Og når jeg så er redigeret, så skal jeg bare tage en chill pill på sofaen. Jeg har lidt på fornemmelsen, jeg godt kan få det her til at spille. Sådan så, at jeg har lige en time eller to for mig selv. Og dem vil jeg gerne bruge fornuftigt. Spørgsmålet er bare, hvordan jeg gør det. Fordi at min datter, hun kommer også hjem og tager noget tid. Og sådan noget. Normalt på hverdag og sådan noget. Så det er det ikke, der er muligheden for i dag. Så jeg håber saftsuse med, at det her det går stærkt med det der redigering. Og det hele det bare spiller og klapper og klar. Og så kan jeg lige sidde og fede lidt på sofaen og nyde min fred og min stillhed og min ro omkring mig. For det har jeg bare ikke til daglig, når den bitte hun er hjemme. Så kommer hun ind og siger, far, skal vi ikke næste spise? Far, jeg har lyst til, far, kan vi ikke give os det? Og så moslov med det stakkels hund, der kaster lidt rundt med og sådan noget. Så det er sådan set, der vi er. Og så tænker jeg sådan set bare, at nu vi er hjem, og så vi er redigere, have noget at spise, og så er det sådan set det for i dag. Så er det fredag i morgen, og så må vi se, hvordan fredagshumøret det ligger. Og så ønsker jeg jer en rigtig, rigtig god weekend. Hvorfor ønsker du en god weekend? Jamen det ved jeg ikke. Jeg har hørt noget om, der kommer snestorm om morgen, så jeg ved ikke, om weekenden bliver forlænget. Det kan være derfor, jeg ved det ikke. Det kan også være, det er, fordi I ser det her om fredagen, og ikke ser det før om, og ser fredag om lørdagen, så ja. Det kan også være det, jeg ved det ikke. Tusind tak for nu. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det er Brian. Så hold lige flyvende, ikke også? Tusind tak skal du have. Det bliver fedt.